Bare lidt fornemmelse af, hvor stort det er. Det er lidt for tidligt. Det er godt. Okay, stort. Så er noget vaskepulver, eller hvad? Bare helt fyldt op med helt rækkevarme vasketing. Ej, det er sindssygt. Jeg ved ikke, hvor nogle euro, det står det i lysen. Nej, man kan ligge vel også bruge minikubber. Ja. Det er ost og kød, det er det ikke det? Med ost. Nej, det skal også kød derovre. Det er godt nok en helvede. Det er ligesom at på arbejde, når de skal have ost. Snak der med hinanden.